I fjerde kvartal af 2015 blev der registreret 11.539 asylansøgere i Danmark. Antallet er faldet til 806 ansøgere i første kvartal af 2018. På billedet ses en del af de mange flygtninge, der i september 2015 vandrede på Sydmotorvejen ved Rødby med næsen mod Sverige. Foto, arkiv, Backslindhardt Philip Darm. 68,5 millioner mennesker. Så mange var i 2017 fordrevne eller på flugt på grund af forfølgelse, konflikter eller vold. Det viser den nye FN-rapport Global Trends for sæd displacement ind 2017. Tallet er rekordhøjt og har været stigende de seneste 6 år. Fra 2016 til 2017 er der sket en stigning på knap 3 millioner personer. Stigningen skyldes særligt Syrien og Sydsudan. Af det samlede tal på 68,5 millioner personer kategoriseres ca. 19 millioner som flygtninge plus 3 millioner som asylansøgere, mens 40 millioner kategoriseres som internt fordrevne. Af de ca. 19 millioner flygtninge står Syrien for ca. en tredjedel, nemlig godt 6 millioner. Af alle lande i verden huser Libanon flest flygtninge. Her er ikke færre end hver sjette indbygger flygtning, slår rapporten fast. Danmark ligger på en 29. plads ud af 172 lande og huser 62 flygtninge per 10.000 indbyggere. Så mange flygtninge huser verdens lande siden 2015, hvor ca. 21.000 personer søgte asyl, har langt færre asylansøgere fundet vej til Danmark. Danmark ligger derfor knap så langt oppe på listen som tidligere, når vi sammenligner antallet af asylansøgere per år med andre europæiske lande. Listen nedenfor viser, at Danmark ligger på en 19. plads over de europæiske lande ifølge tal, der dækker 2017. Hvilke europæiske lande modtager flest asylansøgere? Kilde, UNHCR. På baggrund af tal fra Eurostat, Danmarks 19. plads på listen over europæiske lande, der får flest asylansøgere, er et fald i forhold til tidligere. For 4 år siden lå Danmark på en 9. plads, viser Berlingskes opgørelse på baggrund af tal fra Eurostat. Kurverne nedenfor viser over tid, hvilke placeringer udvalgte europæiske lande har haft på listen over flest asylansøgere. Færre søger asyl i Danmark sammenlignet med andre europæiske lande. Kilde, Berlingske. På baggrund af tal fra Eurostat. Note, i 2013 sammenlignes med 29 lande. De nyeste år har data for 31 lande. I fjerde kvartal 2015, hvor flygtningestrømmene var massive, blev der registreret 11.539 asylansøgere i Danmark. I hele 2017 blev der registreret 3.500 asylansøgere ifølge Danmarks Statistik, og antallet i første kvartal 2018 var blot 806 ansøgere.